danske sportsfiskere. Palle og hans far Kurt, som Palles gode ven Gitte, har i nogle år fisket i Bjerkreimselven. Men hvad de ikke var klar over var, at de skulle fiske netop det sted, hvor rige englænder, lorder osv. fiskede allerede i slutningen af 1800-tallet. De fiskede i sol og regn og fangede selvfølgelig også en del fisk, men de oplevede også den herlige natur omkring Bjerkreim. Det blev en oplevelse for livet. Så startede ferien, og fru Ville hun står her ved sit elskede birktræ. Der er cirka 20 meter op til sommerhuset, så det kan sgu ikke blive meget større. Vi starter søndagen med et fantastisk godt vejr faktisk. De har nået 100 mm regn i løbet af ugen, men vi håber på, at der lige går nogle timer inden de når os. Vi skal lige se, om der er laks på krogen. Den er dernede et sted. Den er sgu levende endnu.
Hvad er det, en lærfælde? Hvad? Hvad tror du, det er? Jeg vidste, det sagde jeg ville til. Hvorfor det? Godt, det er bare helt. Pas på, at den ikke smutter i havet igen, eller i elven igen. Vi er først ikke, kan jeg sige. Men det er derfor, jeg er, du skulle hente det. Ja. Og det er den kaste nu. Hold da kæft, en mobbedreng. Du hører med? Nå, så kører vi igen da. Vi tager dødstødet her. Sådan. Godnat. Så er den dør, så er der lidt til brændeovnen. Det var sgu da flot, Palle. Det var sgu da meget cool. Ja. Jeg lå og vente på sig. Skal jeg hente vægten? Ja, det skal jeg godt. Var det den, der sprang 3 gange, eller så noget det i år? Ja, den her har jeg ikke set. Nå. Det er faktisk ikke dukket op, men... Jeg skal temmelig langt tilbage for at få både Palle og fisken med på billedet, kan jeg se. Det er sgu flot, Palle. Hvad lavede du, Palle? Jeg tog lige blodet af den, og så punkterede den op i haleroen, så der ikke kommer undertryk i. De springer sgu stadigvæk ud i elven, kan jeg se. Ja, hvor er det egentlig? Palle, hvad skete der lige, mens jeg var op for at lave kaffe? Jamen, der stod jeg lige kastet lidt med den regnvogn der, og så kom du til at køre den ind i munden på den her. Hold da op. Så er den ved at komme ud og røven på den. Oh. Skal jeg flytte stangen lidt væk, ikke? Hold op, Gitte! Jeg har fanget en torsk. På bly. Hvad er det for en gul en, den der? Det er sådan en krogløser, så kan man lige stoppe den ned i halsen. Så Okay. Altså, jeg har jo en vægt med hernede, så... så skal man jo have gang i en stor plet på. Det. Inden vi var. Jeg siger den der 3, og den anden 3,5. Jeg siger den der... Den er 2,6, og den der op, den er 3,3. 2,6 for den her. Det er simpelthen bror og søster, der hænger der. Men det var så... Jeg siger, det var bror og søster, der hænger der. Ja. Eller mand og kone. Ja.
Hvor store er de? Den her, den er kilo. Og Den er 2,2. Hvor er de fanget henne? Nok 3. Okay. Hvor lang er den længste? 65. Hvad? 65. 65. Jeg tror faktisk, der er et vægt. Og nu kommer sandhildstiden. Har Palle fanget nogen? Yep. Kan jeg se den? Den er lige lidt større, ikke? Hold da kæft, mand. Ej. Hvor meget vejer din, Palle? 2,6. Okay. Gitte, var de begge to fra Laksand? Yep. Okay. Og den lille, den fik Palle øje på, så satte jeg mig der, hvor den var. Og så kørte jeg rundt hen i hovedet på den nogle gange. Så bed den. Så tabte jeg den. Så blev den stående. Nå, så prøver du igen. Så får det bare igen. Flot. Så ligesom, så bliver der lidt ro på lampetten. Ja, det var den nok. Nå, hvad på det? Eller var det den store? Først den store. Sådan skal det også være. Så er det jo ikke så godt. Har du nu røget for meget igen, Palle? Så kan du skrive Gittes første laks. Ja, i år. Hvad vejt Gittes? 1,9, hvad kan det? Ja, det er flot. Altså, jeg synes, den var et 3. Det synes jeg bare ikke. Det er, fordi han er ikke humor, den mand. Der. Nej, men det er jo det. Den der, den forsvinder der helt i kaffetæben. Ja. Hvad? Sådan er det. Så var den her. Hvad er det? Hvor er det på sjætte der? Nå, du kan også skrive noget. Jeg har også skrevet. G-I-T-T-I. Der er 2 T'er i. Every night in my dreams I see you.
fortsætter op over elven en dejlig fin sommerdag, og er nået til den første del op gennem Tengesdal. Det er her det rigtige laksefiskeri begynder. Den gamle jernbro har siden den blev bygget været et sted, en slags observationspost, hvor man stod og spejdede for at se, om der kom laks op af elven. Bjerkreimselven er inddelt i flere fiskezoner. På østsiden, altså højre side, er det zone 1, og på vestsiden, venstre side, er det zone 2. Man kan købe fiskekort til den zone, man ønsker at fiske i. Længere op ad elven findes andre zoner, så køb dit fiskekort til det sted, som passer bedst til dig og dit temperament. Laks kan du fange overalt i elven. Så møder vi et af elvens rigtig flotte partier ved Laksheim. Måske er dette en af de bedste fiskepladser i hele elven. Det er en plads, hvor der bliver fanget rigtig mange laks, både ovenfor og neden for fossen. Man kan undre sig over, at laksen er i stand til at forsere denne strækning, men det er intet problem. De forserer med lethed selv de strideste stryg og fosser. Her møder man ofte glade folk, som kommer gående med en eller flere laks i den ene hånd og med deres fiskeudstyr i den anden.
kommer nu til Gjetram Camping og ser først Nederhølen, og derefter en kort strækning op til Gjetramshølen. Der er mange fine fiskesteder, og for campingpladsens gæster ligger disse jo også lige uden for stuedøren. Her bliver fanget mange laks, men der er til tider også mange folk, så her er der altid mulighed for at få en god fiskesnak og måske et par gode råd.